Jeg kan stoppe det. Fuck. Bare sig fuck. Det er godt nok. Er det som at føde? Det er værre. Jeg har bare lyst til at forstå. Jeg har fået ud, så er det som at føde. Hvad så? Hallo? Nick, hvad så? Tag det der fyld der. Kom og se underholdning. Det er 36 minutter. Kom nu. Jeg kan ikke slutte. Du leger mig, ikke? Jeg er så meget leger med den der. Du får vand, når du har spist det der for halvdelen af den der. Nej. Giv mig seriøst, giv mig noget vand. Jeg er lige glad om det gør ondt. Giv ham noget nu. Nej, du får noget på kassen. Bare slutte. Jamen, så skal du også spise med det samme. Spis noget. Kom nu for helvede, mand. Der er snart ikke mere tid. Så skal han bare på ind og slutte. Så kan han ikke nå at mærke mig. Ja. Giv mig nu. Så skal du spise med det. Nej, lad være! Jeg er lige glad! Hvad nu? Læg ham! Nej, du har det hjælp, ej! Du har det hjælp, ej! Klasse det i hovedet! Bare klasse det i hovedet! Tag det så, det fandt! Læg det her! Nej, jeg vil ikke bare det! Rigtig, så skal du også slå! Nej, lad være! Du får det, og så får du spis! Spis! Tag det, tag det, tag det! Se, færdig! Spis! Giv mig! Se, nu er det ikke langt til det gang! Spis det, vi har! Giv mig! Han er til sit andet sidste stykke nu, Martin. Du prøver lige sko, Martin. Lige sko, Martin. Og så lige ud. Tænk på, hvor tæt du er. Det gør snart. Det gør snart, når du skal bare spise. Skal du ned og drik noget? Ja, drik lidt og så spis. Drik lidt og spis. Skal nok klare det sådan der, bare blive ved. Hvad sker der derovre? Ham, der opfandt den her idé, ikke? Martin, tager dig sammen. Og man skal slå ham. Og spise det, han kunne ikke engang spise det. Bare for 1.000. Kom så. Kom, Nico! Må jeg lige spørge, hvad skal 2.000 kroner til at fucking matche det? Du kan vel have fået til hovedbevis, så kan man hellere... Det var sådan en mavesæk. Vi skulle have, når hun fået vand. Prøv at se, Martin, hvad er det nu? Vi skulle have lavet. Vand i starten også. Martin, kom nu. Martin! Så var det bag. Ja, helt væk. Det er godt. Ja, og så en bid nu. Ja, nu en bid. Ja, du burde også tage penge på hotel. Hallo, det er ikke et hotel, der er sådan et stik sove. Det er satanstjernet hotel. Godt, Nico. Det er godt, Nico. Du kan godt klare det. Ja, du kan så. Okay, det er godt. Kom så, Nico. Nico. 22 minutter. 22 minutter. 21 minutter. Du siger bare til, hvis du vil have et clash igen. Gør det gerne. Nej, giv ham nogle løsninger. Kom der, Martin. Han drikker, det er vand, der bliver sættet. Spis dig en pizza, man. Ja, jeg kan, nej, det er helt væk. Ikke mere. Martin. Nej, jeg giver op. Martin, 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 jeg giver op.